Nej, ikke fuld skærm. Nu skulle den være gået helt op, helt op her, helt op her. Her. Ja, det gør nok noget dårligt, når jeg må have en rigtig skærm. Jeg bliver jo sgu nødt til at have den lidt lille. Yes, collecting coins, I guess. Hold det op, jeg skal have plads til min tastatur. Det må jeg ændre næste gang, så jeg får plads til det. Det bliver en hel masse lap. Nå, så bliver det meget skørt. Nej, jeg ved ikke, hvad det betyder. Hvad skal jeg gøre? Jeg kan nu komme forbi. Nej, jeg kan ikke skrive noget. Så ved jeg ikke, hvad det er godt for. Go!
Let's race. Ej. Der er ikke så meget plads med tastaturet. Det er vist en ulempe med det her. Jeg har fået plads, så er der en plads med tastatur. Og se, hvor er det. Ja, ja, nu kan jeg mærke det. Helt tæt på.
Jo, ho, ho. Fødder. Fem minutter, det her tager liv af hovedpersonen. Nå, ja. Ah!